Mit navn er Rikke Velblund, og jeg underviser på Uddannelsescenter Velling-Koller, hvor vi lige nu tilbyder en efteruddannelse i intensiv dynamisk korttidsterapi i STDP. Efteruddannelsen den er for dig, der gerne vil forstå og bruge grundelementerne af ISTDP-teori og metode i det daglige arbejde, du allerede nu udfører med klienter, og det er uanset hvilken psykologisk tradition du arbejder indenfor. På efteruddannelsen der vil du nemlig komme til at arbejde med en øjeblik-til-øjebliks psykodiagnostik, hvor du på en og samme tid hjælper din klient med at regulere angst og regulere følelser, sådan som de viser sig i terapien, når I sammen bearbejder en række af problematikker og symptomer, som er dem klienten kommer ind med. På den måde så er du med til at sikre dig, at din klient arbejder inden for det, der er hans eller hendes maksimale følelsesmæssige tolerance, og du bliver medskaber af en høj grad af oplevelse af tryg atmosfære imellem jer. Efteruddannelsen er tilrettelagt sådan, at vi har 6 dage fordelt på 3 moduler, og det er på et halvår. Og vi vil være 2 undervisere sammen med dig hver dag hele vejen. Vi arbejder dels med vores eget materiale, undervisningsmateriale, og så arbejder vi dels med materiale udarbejdet af John Frederickson, som er målrettet pre-core. Og det betyder, at du på vores efteruddannelse kan være sikker på bagefter, hvis du har lyst og har fået smag for det, at du kan gå videre på en core-uddannelse, som de lige nu bliver udbudt af danske undervisere. Hvis du har lyst til en plads på holdet, eller hvis du bare vil vide mere, så er du meget, meget velkommen til at skrive til mig.